Jamen, jeg hedder David, og jeg går på multimediedesigneruddannelsen på Campus Køge. Altså det, jeg brænder allermest for, det er sådan set, hvis det, altså noget, hvis det har noget med lyd at gøre. Det er ligesom der, hvor min indre passion ligger. Men altså udover det, så også i det hele taget bare være kreativ, opfinde koncepter, være med i designprocessen. Altså hele det der omspænder, hvad kan man sige, udviklingen af et produkt. Jeg skal bruge det her for ligesom at komme videre med en professionsbachelor. Lige nu vipper jeg lidt imellem noget, der hedder design og business, eller innovation og entreprenør. Men altså, man kan sige, at det her det er det perfekte, hvad kan man sige, springbræt. Fordi at, ikke nok med, at det er en mulighed for, at jeg kan komme videre på en professionsbachelor, men også, at jeg egentlig laver noget, jeg faktisk interesserer mig for. I undervisningen, der har vi også eksterne kunder, som kommer ind med rigtige problemstillinger, som vi som studerende designer nu egentlig skal sidde og løse. Så ikke nok med det, man kan sige, det er fiktive opgaver, vi får stillet os i uddannelsen, så er der faktisk rigtige kunder, der kommer udefra og har et problem, som vi kan hjælpe med at løse. Vi lærer jo en masse om både kodning af hjemmesider, alt der har med sådan noget interaktion. Udover det, så er der også rigtig meget med noget grafisk, altså video, billedredigering og så videre. Og udover det igen, så har vi også det her med kommunikation, altså hvordan man ligesom har de her steps til at skabe et design, altså alt fra research til bearbejdelse af research til konceptudvikling. Så som jeg ser det, så er det sådan tre store elementer, der ligesom bliver kædet sammen. Og på den måde ligesom udruster os ret bredt til at kunne fungere forskellige steder på en arbejdsplads. Altså hvis man skulle få maks muligt udbytte af den her uddannelse, for det første, så skal man gøre det op med sig selv, om det er noget, der interesserer en, det er klart. Fordi ellers så kunne jeg godt se, at det ville gå hen og blive ret tungt at komme igennem en multimedieuddannelse. Men altså hvis man har passion for at være kreativ, og man har passion for at arbejde med design og er fleksibel med at arbejde med andre mennesker for at få nye idéer og i det hele taget udvikling af design og produkter og ja, hvad kan man sige, så er det her den perfekte uddannelse.